Ja, værsgo. 8 kroner. Den synger og spiller vist derfra. Næh. Jeg bare slæb standerne her. Hvad drejer det sig om? 8 kroner. Jamen, dem kan vi sgu da betale, ikke Mikkel? Nå, det ved jeg. Ja, du skal sgu da kun have med de 4. Og 2 her. Ja, tak. Vi elsker meget med orgler. Livet, det er en underlig ting. Det bedste, der er til. Prøv en gang at se dig rigtig omkring og lyt til sang og spil. Livet gør mig så glad. Hver dag får vel du valg. Det er så ærligt om morgenen, når solen står op. Den står op ligesom jeg. Vi står op hver for sig. Det skinner skønt, så humøret går helt op i top. Det går op og bliver selv solen går ned. Der er musik og sang i mig ved både dag og ved nat. De mørke skyer gør ikke spor, fordi jeg vil nemlig at de lyse timer for dig og for mig er på vej. Solen den kan gå hen, ind og gemme sig, men der bliver masser af solskin igen. Tju hej!